Alla Mølgaard Gråsbøl her. Jeg ser ved mit shelter. Det er efterår. Vi skal stemme i morgen. Lyset, det er derude. I skal selv vælge at stemme den vej, så I mener er det bedste. Der er mange børn derude, der har det rigtig godt. Der er mange familier, som trives, og som ikke mærker de mørketal, der ligger derude af børn og unge, som mistrives. Familiestrukturer, der halter. Den bliver større og større, den gruppe. Jeg har rigtig mange års erfaring med komplekse problemstillinger blandt børn og unge. Børn og unge mistrivsel, ensomhed. Det vi kræver, det vi håber på at kan tilføre, og jeg kan tilføre til kommunalbestyrelsen, det er teoretisk nuancering, faglig indsigt og mange års erfaring i, hvordan håndterer vi komplekse problemstillinger. Ikke bare synsninger, ikke holdninger. Mange til debatterne, jeg har hørt, har fortalt omkring, de vil alle sammen arbejde for børn og unge, der har det svært. Og når vi så spørger dem, hvordan vil de det, så bliver det meget unuanceret. Så vi skal have nogle mennesker ind med indsigt, med kompetencer, som kan modsvare den kompleksitet og de problemer, der er ude i vores samfund. Stem på Alla Mølgaard Gråsbøl i morgen til kommunalvalg fra Socialdemokratiet, nummer 13 på listen. Vi ses.